Kør nu. Ja. Har det. 800 meter der er hen til choke pointet. Har det. Okay, nu skal jeg lige passe på med, hvad jeg gør nu her. Mm. Sætter mig lige ned bejnokker. Sådan her. De er rendt hen over bakken. Jamen jeg så zombie spawn står. Du ser den Stonecrest, der er lige om bag Direct House. Nej, den har jeg ikke set. Okay, de løb hen over den bakke. Okay. Det var min sidste location på dem. Okay. Har det. Men jeg så zombie spawn op ved... Jeg ser en op ved tårnet op. Op ved tårnet? Op på spidsen, ja. Det... Jeg ser kun en, så den anden må være en lookout. Hvad kan være på lookout? Hvordan skal vi gribe det her an? Ja, jamen jeg er slet ikke tæt nok på lige nu. Jamen jeg har 400 meter hen til choke pointet. Jeg ser lige hvad jeg kan gøre. Jeg prøver at se om jeg ikke kan lokke dem eller et eller andet. Ja. Jeg er hen ved Stonecresten. Fuck, jeg bliver lige nødt til at turbo-æde et eller andet. Der, ja. Kører vi igen. Jeg er stadig en, der løber rundt derop. Har det. Jeg løber igen. Ja. Han ser mig. Han ser dig? Fuck. Okay. Det ligner altså et wetsuit han havde på. Det jeg så han kigger min vej. Det jeg så dem med, det var bare almindelig clothing. De er begge to op i tårnet. Begge to i tårn? Ja. Har det. Jeg prøver lige at se om jeg kan komme væk herfra. Skal jeg snakke lidt lavere? Ja. Ja, de har visual på mig nu også. Okay. Okay. Shit. Hvad gør vi? Shit. Og lige øje bag ved os, om der skal komme nogen bag os. Ja. De har en tredje mand et eller andet sted. Det tror jeg ikke. Nej, det er ikke tilfældet. Nej. Okay. Jeg tjekker lige hurtigt. Ja. Men de står stadig og kigger vores vej. Okay. Det er ikke sikkert, de har set os. Nej, men så er det vores zombier, de har set. Ja. Har du stadig øjne på? Jamen, de er gået ned ad tårnet nu. De er gået ned ad tårnet? En er stadig oppe i tårnet, venstre side for os. Har det. Det var en zombie, jeg kunne se neden for tårnet. Jeg tror, de begge to er deroppe. Den ene, han ligger ned, så. Jeg kan ikke se en skid på grund af alt det her græs her. Okay, hvad gør vi? Pas. Okay, de er begge to oppe i tårnet. De står stadig og spotter? Ja. Okay. Jeg tror altså, en af dem har en snigskytterifle. Hvis de havde det, så havde de skudt mig nu. Ja, okay. Hvor er du henne? Ui, dernede, okay. Prøv at komme ned til vandet. Kan på en eller anden måde komme ned dækket dernede. Ja. Det er i hvert fald det, jeg prøver på. Så bliver de nødt til at divide. Okay, hold øje med dem. Jeg springer. Ja. Der er altså en, der har en MK12'er. Okay. Den ser det ud af herfra i hvert fald. Okay, jeg er nede på beachhead nu. Ja.
2 sekunder, jeg skal lige hurtigt se, hvor langt det er fra mig. De vil stadig have visual på mig, hvis jeg løber langs stranden. Ja, men 2 sekunder, det er der, jeg lige har fået en rigtig god idé, fordi jeg har 500 meter derhen, 450 meter derhen. Ja. Det er en god rækkevidde for min HK 416. Ja. Så lige snart du kan høre mig skyde, så løber du bare. Okay. 3, 2, 1, løb. Jeg skyder et magasin med af. Har det. Okay, jeg kan ikke komme tættere på, uden at de får fuldstændig open shot på mig. Okay, de har i hvert fald lagt sig ned nu, fordi jeg kan ikke se dem. Ja. Du har da ikke set, at de har sprunget ned ad toweret? Ja, jeg lå og skød, så jeg kunne ikke rigtig se noget. Men okay. Jeg tror ikke, de hoppede ned, fordi jeg har skudt over et hele på det tower der. Har det. Ved du hvad, jeg rykker bare ind på dem. Ja. Ryk. Så må de fandme skyde på os, hvis de tager. Jeg rykker igen. Ja. Jeg tjekker lige hurtigt min rear, fordi alle de skud, jeg lige fyrede af, de har nok alarmeret en eller anden, hvis der kommer en bag os. Ja. Men jeg kunne ikke rigtig se nogen. Okay, der er masser af sten over til vores venstre. Hvis de bruger de sten til at gemme sig ind i, så skal vi passe på. Ja. Og så skal vi reporte dem bagefter. Hvis vi vel og mærke ved, man fandt det er. True. Okay, jeg er næsten oppe i toweret nu. Ja, jeg er 260 meter væk. Jeg aner ikke, hvor langt jeg er fra. Jeg er næsten ved siden af det nu. Ja. Så prøver jeg at crest op imod toppen. Så går jeg bagom. Eller... Hvor langt er du kommet op af bakken nu? Jeg er henne med nogle sten nu her. Okay, så prøv at rykke bagom. Så vi omringer, vi laver en pincermanøvre bagom dem. Ja, hvis og ikke så rykker vi op bag tårnet. Hvis ikke de er kommet ned. De kan ikke være kommet ud derfra, uden vi har set dem. True. Så de må være her et eller andet sted. Vi laver en pincermanøvre rundt om bag ved tårnet. Jeg er på siden af tårnet nu, faktisk. Jeg kan se trappen og hele lortet her nu. Ja. Jeg har stadig en granat, så vidt jeg husker. Jeg hører ikke noget aktivitet derfra. Nej, jeg er mere bange for, at de skulle være hernede. Ja. So far nothing. Okay. Jeg har så lige trykket på escape, fordi så kan jeg se, hvis jeg begynder at komme tæt på dem. Ja. Der er ingenting hernede på stranden. Har det. Men jeg er ikke glad for at rende rundt hernede, fordi jeg mangler stadig lige at tjekke nogle steder. De er ikke oppe i tårnet mere. Okay, hvor fanden er de? Har de logget ud så? Højst sandsynligt, ja. Oh my fucking god. Pussies. Vi kan ikke være kommet forbi os på nogen som helst måde, det er umuligt. Ja. Jeg vil godt lige være sikker. MT heroppe. Ja, hold nu op. Jamen, de er logget. Nej, men oh my god.